pe scurt pe bază. Jamen, de står over på den side af gaden. Er mig en rumme, du så om, du så om? Ja, ah, lige der. Gul rum, gul rum. Også til højre. Ind i tanken, ind på tankstationen. Ja, der. Venstre. Wow, hvad er det fuck, jeg kan Martin! Siger, han er nede. Er du død? Ja. Where are you, buddy? Oh, that thief! And knock out that move. So long, sucker! Enjoy the fucking gas! Be back for, be back for! Be back for. Kommer der ned ad vejen? Ja. Hør den. Der. Ja. Sådan der, drej. Der kommer ikke bagfra! Pick him, kom til mig! Sådan, godt lavet. Ej, jeg bliver knocket out! Ja, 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 ja! Nej, bag dig! Ja! Ah! Nej! Stop! Din fucking... The panic is real! Nu er grøn marker, ikke? Yep. Woo! Whoa. I'm sorry, guys. I just killed us. We're good, we're good. We're good, we're good. Venstre føling. Du ser to. Ja, fuck! Jeg troede kraftet mig! Jeg knockede ham out! Jeg fik ham! Fuck! Ej, kom igen, bro. Kan vi sgu lige bakke bagud så? Skift position. Ser ham, tror jeg, vinduet. Højre vindue. Bagved! Hvad har Tom? Selv. Kører i bilen. Og kommer bilen der. Ja. Jeg ramte ham en gang. En af dem er nok ud. Føreren er nok ud. Jeg slog dem. En af mine. De er alle sammen her. Du bliver bakket mig. Hvad skete der? Du flippede! Han flippede lige dig forbi. Holy shit, Mads. Hvad fanden var det? Åh, oh, hvor er det vildt, det er så vildt det der. Jeg tror også der er en. Ja, ja, ja. Jeg skal nok undgå ham. Skud på butikken her. Den er ramt. Den er nede. Jeg fik to mand. Der er flere deroppe. Der. Han kommer løvende over bakken nu. Han er ramt. Han er nede. Ny mand. Ny mand. Samme sted. Op til træet direkte øst. Mellem øst og 75. Shit, man. Der skyder op i det grønne. Der, sådan, de er døde. De er venstre side af bygningerne, direkte nordvest. De kommer her nu. Kommer nu, over vejen. En af dem knocket. To af dem knocket. Der er flere, der er flere. Au. Så er det en first aid kit. Fik du dem? Nej, der er en over ved træet derovre. Jo. Ser dem? Ja. Ser dem. Jeg siger det også. Han er nede. Og Nyberg, du er med, ikke? Er du, hvorfor? Er du ikke helt Nyberg? Oh. Ja, ja, ja. Ja! På et hængende kus over. Impressive. Sådan der. Jeg prøver ikke. Ej, jeg er nede, jeg er nede. Jeg bliver nødt til at... Jeg nok er en af dem ud. To af dem ud. Nej, jeg er nede. Jeg er nede. It's over. For me! Du så ham godt, ikke også, man? Pas på lige venstre. Min bus. Godt lavet, Martin. Der hvor jeg døde. Der var en lige der, hvor jeg døde. Ja, den blev skød. Ja, modtaget. De er færdige. En foran dig, foran dig, klokken 12. To begge to klokken 12. To foran dig. Begavn, de har dig ikke, de ved dig ikke, de har ikke set dig, de har ikke set dig. Pas på, gassen kommer nu, Martin. Koncentrer dig på den ene.
Hjerte! Sådan, Martin!